Jeg har valgt PVC-affald til urban gardening netop på grund af dens egenskaber. I forbindelse med urban gardening er det enormt vigtigt, at materialet kan komme i kontakt med vandet, og det er PVC i høj grad belegnet til. Det er en let materiale, det er let tilgængeligt, og man kan finde det mange steder, og den er tilgængelig til rigtig mange mennesker. PVC-produkter, som jeg specifikt har tænkt mig at arbejde med, er rør, tagraner, tagplader, som kan dissekeres i flere mindre elementer, elbakker. Den måde, man kan bruge PVC-materiale i en urban agriculture ved hjælp af hydroponics system. Det vil sige, at du bruger vand, som kører lup. Du bruger ingen jord. Til gengæld bruger du eksempelvis kokosfiber, som dine planter, dine grøntsager, frugt, bær vokser i. Min forskning har vist, at areal på 3,2 gange 3,2 gange 3,2 meter kan producere mad til 3 mennesker. Vi snakker om et system, som kører på hydroponics og kører på LED-lys. Så genanvendelse af PVC-affald lige præcis i sådan et system har en kæmpe stor potentiale med at producere mad, både nu og i fremtiden. Urban gardening er et vigtigt parameter i vores fremtidsliv, men man kan faktisk også forestille sig, at den er vigtig allerede i vores nuværende tid. Det er ikke en hemmelighed længere, at antallet af befolkningen vokser. Allerede nu ved vi, at det bor over 7 milliarder mennesker på jordens klode. Frem til 2050 vil vores antal vokse til over 9 milliarder mennesker, det vil sige 9,4 milliarder mennesker. Frem til 2050 over 70% mennesker kommer til at flytte til byer, hvilket betyder, at de mennesker skal få mad. Så stiller vi et spørgsmål om maden skal dyrkes på den konventionelle måde, vi kender det fra i dag, eller skal det en helt anden tilgang til maddyrkning? Hvis du skal leve af urban gardening mad, så kan du lave alt muligt slags mad. Det kan være de lækreste forretter, hovedretter og desserter. Det er ingen begrænsninger på hvilken slags mad du kan få ud af sådan en privat, kommunal eller fælles køkken. Det eneste, du skal være opmærksom på, at du indtager nok proteiner, det vil sige, at du indtager bønner og kikærter, men ellers alle de lækre grønne salater, radiser, gulerødder, bær, form af hindbær og jordbær, det kan du sagtens dyrke. For et projekt som dette skulle realiseres, forestille mig, at man skulle inddrage kommuner, man skulle inddrage fællesskaber, man skulle inddrage andelsbevægelse, samtidig med at man kunne inddrage volonterer, arkitekter, designer, eller dem, der er interesseret i at få et lysere fremtid for vores verden.